Hver gang du bruger Careplanner, bliver en del af den data, du indtaster til statistik. Vi har i samarbejde med Ældre Sagen og Røde Kors standardiseret den mængde information, som samles, og sørget for, at den bliver GDPR-sikret. Desuden har vi arbejdet hårdt på, at den bliver præsenteret så enkelt, at jeres indberetninger bliver så nemme at udfylde som overhovedet muligt. Du kommer til statistikmodulet via knappen på forsiden. Når du klikker på knappen, får du mulighed for at vælge den opgavetype, som du vil se statistik på. Opgavetypen er bestemt af, hvilken type tjeneste du er tilknyttet. Er du kun tilknyttet en enkelt tjeneste, bliver du automatisk lidt videre til den. I det her tilfælde vælger vi opgavetypen vågning. På selve statistiksiden finder du øverst et informationsfelt. I feltet gør vi opmærksom på, at statistikken beregnes ud fra opgavens slutdato. Det vil sige, at det kun er de opgaver, der er afsluttet i den angivne periode, der vises. Der kan være situationer, hvor en opgave strækker sig over måned eller årsskift, så her skal man være opmærksom på, hvornår opgaven er afsluttet. Eksempelvis ved en vågning, som er sat i gang den 30. januar, men først afsluttet den 3. februar, først tælle i februar måned og altså ikke i januar måned. Under infofeltet ligger datovælgeren. Her kan du vælge, hvilken periode du vil se statistik for. Som udgangspunkt vælger Careplanner altid fra den 1. januar i pågældende år til og med dags dato. Du kan ændre perioden ved at klikke på datoen og vælge en ny. Du har også mulighed for at skrive datoen ind i feltet direkte. Du skal skrive i formatet dag, måned og år og med bindestreg imellem tallene. Så snart du har valgt en periode, skifter tallene i skemaet nedenunder automatisk. Skemaet er inddelt i sektioner for nemhedens skyld, og for at gøre det hele mere overskueligt, er der på nogle af felterne tilknyttet en lille hjælpekommentar. Sidste sektion fortæller om antallet af frivillige, altså vågere, per dags dato. Og altså ikke i den valgte periode, men mere et øjebliksbillede på, hvor mange frivillige, der er tilknyttet tjenesten dags dato. Efter skemaet ligger de gode historier, som eventuelt er tastet ind i forbindelse med opgaven. Du kommer tilbage til dit betjeningspanel ved at klikke på Tilbage til betjeningspanel eller på Careplanners logo i toppen af siden.